vi bliver simpelthen nødt til at... Han lidt op i maden. Ja, han er gang ved at blive lidt kærestelighed i det. Jeg føler slet ikke, at vi ser ham så meget, som vi plejer. Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre her? Skal vi ikke bare gå ind og tage en snak på den, og lige se, om vi ikke kan få noget sjovt? Jo, skal vi ikke til weekenden? Skal vi ikke have en herretur her i weekenden? Jo, skal et eller andet sted. Det er bare et eller andet. Vi går ind og overtaler. Snakker lidt med ham. Martens eventyr, han er bare en tyr. Hans venner, de er skøre, de vil bare lave sjov. Men det smadrer Martens behov. Marten leder efter kærlighed, men hans venner skyder altid Marten ned. Men Marten, de elsker dig jo højt, så husk på dem, før du finder dig en tøj. Bros before hoes. Martens eventyr, han er bare en tyr. Hans venner, de er skøre, de vil bare lave sjov. Men det smadrer Martens behov. Hej Jonna. Ja, undskyld, jeg blev nødt til at gå sådan rimelig hurtigt sidst, men det var mine 2 roomies der, de kommer og var lidt irriterende, så tænkte jeg, det var bedre lige at smutte, end at snakke videre samtidig. Det var sådan lidt. Goddag, Martin. Goddag, Martin. Hvad så, kammerat? Det er da. Hvad sidder du derovre? Hvem snakker du med? Jeg sidder nok lige og snakker med Jonna. Er du en Jonna igen? Nej, hvad med os, far? Og hun er altså 19. Er det ikke ved at tage lidt overhånd, det der? Læg lige på. Ja. Ej, det må du altså virkelig undskylde, Jonna, men jeg bliver virkelig nødt til at gå igen. Jeg får nu lidt fart på. Vi snakkes ved senere, ikke? Ja, nej. Det kan I kan virkelig ikke være bekendt. Vi har lige fået hammerens god idé. Nu skal vi høre. Hvad er det så? Vi skal på sjældetur. Det skal vi i hvert fald ikke. Det skal vi. Det bliver en rigtig god her. Nej, I set vejret, det er jo lort. Ja, det er hvad man gør det til. Der findes kun dårligt påklædet. Nå. Det gør vi. Det skal vi. Er du klar? Nej, jeg gider... jeg gider ikke på sheltertur. Hold det væk! Slip den pose, din nu. Skal vi på sjældetur? Nej! Så, Martin. Kom her, Martin. Vi skal på sjældetur, Martin. Jeg skal nok blive herre. Så ligger der her. På krig. I er ikke på sheltertur! Det skal nok blive hyggeligt, Martin. Så er vi ankommet, Martin. Ja, heroppe. Velkommen. Hvor er vi? Vi er på sjældertur. Paradis. Shelter. Ja, fantastisk. Hvor pisse koldt. Ja, det... Vi har taget den jakke med. Super lækker natur, vi har her. Giv mig Nå, en ja, jakken, det er rigtigt, ja. Her, værsgo. Jakke. Ja. Det er jo min onkels gamle bukser. Åh, shit. Ja. Måske godt. Kæmpe idioter. Det Ja, du klarer den, gør du ikke? Se positivt på det, Følelse Martin. af hjælp, gør jeg. Vi skal bare have det bedste ud af natur. Det gør vi herude sammen. Os Vi, 3 bedste venner. Ja, Jeg hader jer. ja. Vi går hen og laver et bål, Ja. så du kan få varme. Jeg hader jer. Vi elsker dig, Martin. Ja, så skal vi lave noget sjovt. Ja. Så du Martin, han lige giver til lidt. Giv til det. Ja, skal vi ikke... Han kan vi gøre. Vi skal på handkamp. Skal vi gøre det? Fedt. Skal vi det? Det er jo færdigt lige nu. Han er hvordan? Så var det! Åh, det er godt. Det er grineren. Hvor nu egentlig det lort? Det er sgu svært, når alting det er så vådt, Martin. Kommer nok en af vores, Jeg ikke? fryser helt sindssygt. Kan I ikke snart følge det bål der? Hvad skal vi finde på? Du sidder godt nok og piver lidt.
fordi jeg ikke har andet end min onkels gamle bukser. Så skal du nok komme gang i det, Martin. Helvede, drenge. 2 sekunder, Martin. Gang en lort t-shirt, du har, Martin. Martins eventyr.